Please note that this video has spoilers for the subject. Put off by how long this video is, don't worry. I tend to jam-pack my videos with as much content, as many details as I possibly can, and I try to talk pretty fast. So while the video is a bit on the long side, I don't repeat myself, and I get into a lot of details about the subject that, you know, pretty much anything that I feel I can comment on and that I think you might find interesting. Olsenbanden nummer 10. Olsenbanden går i krig. Der er to større temaer i den her. Det måske mest åbenlyse er fædrelands kærlighed. Og det manglede også bare. Det er jo nummer 10. Serien har nu rundt tal bag sig, og det skal fejres. Så historien går på, at Danmark skal sælges, gøres til Daisyland, en turistattraktion, ejet af tyskerne. De vil have landet igen. Siden 40'erne. Men flere af de danske karakterer i filmen er ikke vilde med tanken om, at landet skal sælges til denne gruppe bestyrelsesfolk. Midaldrende til ældre herrer, der sidder i et lokale med vinduerne trukket til og fuldt iført både solbriller og hat. For det er jo meget hemmeligt, det de laver. De kan dog ikke rigtig komme for nogen grund til, at Danmark ikke kan sælges, da Egon spørger dem. Og han pointerer, hvor meget vi danskere brokker os over klimaet, skatterne, de unge osv. Og der har Balling og Basius selvfølgelig fat i noget meget sandt om menneskelig natur, som så vanligt, med at vi kan brokke os nok så meget over noget, men det betyder jo ikke nødvendigvis, at vi ikke holder af det. Og kriminalassistent Jensen, han vil ikke høre tale om, at Danmark skal sælges. Så han går udenom ministerens ordre. Og i første omgang virker det, som om det er en meget dårlig idé. Men det ender jo så med, at han sidder i en taxa med 100 D-mark, som Benny pointerer nok tager lang tid at tælle. For det er jo mange penge, hvis de alle sammen skal tælles, og så er det jo en D-mark, hvilket jo åbenbart gør det sværere at tælle. Bøffen vender tilbage, eller Ove Werner Hansen, igen fint klædt, ligesom i 8'eren, hvor han arbejdede for en hertug. Og han tilsluttes af den sorte baron med en klap for øjet monokel, noget i den stil, som fint afledes af Benny, der påpeger, at dronningen er nøgen og kan ses gennem et vindue igennem kikkerten. Og vi får noget mere gebrokken tysk, noget som vi ellers har savnet i serien siden 5. film, mener jeg. Temaet kommer blandt andet også op i Yvonnes tale om, hvordan de her små ting, som alle sammen er meget danske, garderen, den lille havfrue, alle disse meget danske ting, at det er det, som ligesom gør livet tåleligt, når man er ude i det store. Og disse derudover er den vel ikke så tydelig. Kort kan nævnes, i og med at det er
tieren. Til sidst i filmen lader de Egon vende tilbage til fængslet som en kejser, der vender tilbage fra et sejrtog. Og en bande fanger i tegnefilmsagtige, solide, stribede fangedragter, der spiller musikken, seriens temamusik. Og Egon, som han gør et par andre gange i serien, bryder den fjerde mur, hvis man kan sige det på dansk, og adresserer publikum direkte, tager hatten af for os, siger farvel. Noget andet, hvor det meget danske og nærmest nationale kommer frem, er rådhuset, komplet med rådhuspandekager, som jo naturligvis går fra at være til bestyrelsen, nok til de her 10 mennesker, eller som sådan, som jo så bliver meget skuffet over indholdet af filmen, da det er badebilleder fra Kjeld og Yvonnes ferie. Så de forlader det uden at spise noget, så Ove Werner Hansen og den sorte baron ender med at tage nogle af dem, men de er jo kun 2 mennesker, så de kan jo ikke tage alle sammen. Så ja, der står nogen tilbage til Kjeld. Og det vender jeg tilbage til. Men ja, rådhuspandekager og det store ur, rådhusuret, som Egon ender oppe på. Noget som, jeg ved ikke, om man kan kalde det et symbol på Danmark, det er måske snarere runde tårn, men ja, noget meget dansk, noget som vi alle kender. Og pludselig bliver denne her, det trygge ved det her fine urværk, bliver pludselig en trussel, da Egon kan skubbes fra sin post, fra sin pind, af den store viser. Og pludselig har Ove Werner Hansen adskillige kløgtige kommentarer. Det man på fint amerikansk kalder one-liners. Du holder selv øje med, hvad klokken er. Og ja. Det er en fantastisk konstruktion, den scene med, at til at starte med står Egon der, og han har kun en halv time til at komme ned, og vi føler denne spænding, for hvad skal han gøre? Han ved ikke engang, at Kjeld og Benny er i nærheden. Og det er rent tilfælde. Det er en menneskelig svaghed, som sædvanligt, der fuldstændig ændrer situationen. I dette tilfælde redder dagen. Der er selvfølgelig også mange tilfælde i serien, hvor det fuldstændig forpurer sagen. Men Kjeld har travlt med de her rådhuspandekager, mens Benny er irriteret over at skulle gå tomhændet derfra, og han mener, at Egon har forrådt dem, er ligeglad med dem ligefrem. Og han får øje på pengeskabet, og vi har allerede tidligere i filmen set, at han åbenbart er i stand til at åbne pengeskabet nu også. Hvilket jo nok har irriteret Egon, men han havde uden tvivl allerede. Han havde jo, som vi ved, allerede besluttet sig for at forpurre Bennys plan, for han skulle bruge en uge mere i hvert fald. Han ringer endda for at være sikker på, at denne sagsbehandler, eller hvad det var, kommer i fængslet. Men ja, Benny får åbnet pengeskabet, og han har så travlt med det, at han bliver irriteret på over Kjelds ligegyldighed overfor det. Og Kjeld, han er sulten, og det er jo forståeligt nok, så han bliver fuldstændig beruset nærmest af denne dunst af mad, og de er lune endnu. Og han er endda god af sig, han vil gerne give
Benny, men Benny vil ikke høre noget som helst om den slags. Så Kjeld tager sine pandekager igen, går vred ud derfra, træt og sulten, og han når lige ud på Gisemsen, altanen, da Egon råber til ham, for han får så øje på redningen og pandekagerne. De ryger så ud over rådhuspladsen, velsagtens. Og herefter får Kjeld og Benny så fat i en stige. Man kan undre sig over, hvordan det lykkedes for vinduespusseren, eller hvad det var, at komme ned uden den stige. Men det lykkedes ham så, og han får hævet stigen til sig igen, lige efter at Kjeld er nået hele vejen op. Og pludselig er de alle tre fanget der. Og Kjeld må prøve at skrue tiden tilbage på uret. For det er jo viseren, der er problemet. Men han er ikke tung nok i sig selv. For hvorfor pokker skulle han da også tabe sig? Men det lykkedes med vægten af begge to. Og urværket går der koks i, hvilket slår både den sorte baron og Ove Verner Hansen bevidstløse. Maden er det andet store tema. Den åbenlyse er Kjeld, der er på kur. Men den dukker også op i direktøren, der bliver rasende over, at han får det mad, som han jo ellers har gjort meget tydeligt, at han ikke kan fordrage. Han har udsendt cirkulærer. Alle ved, at han ikke kan fordrage tunger og italiensk salat. Og i et kort øjeblik er denne direktør og en, der er betydeligt lavere end ham, kokken Karl Stegger, pludselig er de fuldstændig lige, om ikke andet, så i denne kraftige overbevisning om, at de bliver personligt forfulgt på grund af denne tunge og italiensk salat. Maden bliver brugt som en distraktion. Man kan måske snakke om tre forskellige eksempler i løbet af to kup. Ernst Federspiel kan ikke spise en mad med, jeg mener det var æg og tomat, uden salt. Så når hans egen saltbøsse ikke kan, jamen så må man jo låne fra direktionen. Men det er meget muligt, at klokken er over 11 om aftenen, og selvfølgelig er der ikke nogen derinde, men man kan ikke gå ind på direktørens kontor uden lige at banke på først. Det skulle jo nødigt hedde sig. Og på den måde får banden adgang til det første pengeskab. Og i rigsregistraturet, som kun Egon ellers kan udtale korrekt, benytter de tre øller, hvilket de også gør brug af senere. Jeg ville kalde dem pilsner, men jeg mener faktisk, der er pilsner første gang og Tuborg senere, så de er ikke engang, de tager ikke parti. Det er fint. Senere bruger de dem til at lokke skraldemændene væk, så de kan få Egon i hans skraldespand for sig selv. Men ja, de bruger tre øller til at distrahere de tre i kælderen under deres frokost. Men hov, det kan man ikke spise. Jeg kan desværre ikke huske, hvad nøjagtig maden var med, men det kan man jo ikke spise uden brændevin. Så ja, den unge må lige løbe op og hente noget brændevin til de andre, mens de to sidder og, undskyld mig, så småt begynder derinde. Og han tænker ikke to gange over de herrer, der går frem og tilbage mellem elevatoren. Da han kommer
står der en og holder elevatoren, eller står der, er der en på vej ud af elevatoren og holder pænt døren for ham. Og den anden gang er de på vej op i elevatoren, da han kommer ned. Men der er jo frokost, det må kunne vente. Og direktørens sekretær er jo lige gået til frokost selv. Så da han opdager, at frokosten er helt gal, jamen hvad skal man så gøre? Så må man jo selv gå ud. Og så kan det godt være, at han efterlader sit kontor, endda ulåst, midt i arbejdstiden. Men det kan jo ikke hedde sig. Man kan jo ikke... Nej. Ikke tunge og italiensk salat. Det han har gjort det så klart, at det ikke er, hvad han skal have til frokost. Og så er der selvfølgelig Kjelds kur. For Yvonne har jo indset, at nu hvor børnene er fløjet fra reden, så har man kun resten af livet. Og så må man gøre en indsats. Så for Kjeld står den på kogt broccoli. Og snarere en øl, skummemælk og vitaminpille. Så det er da så frygteligt forståeligt, at han bliver sulten. Og han forpurer næsten Egons plan, uden at det er med vilje overhovedet, da de tre pilsnere pludselig bliver til to pilsnere og en dansk vand. Nej, han må ikke. Det siger jo Yvonne. Det er de to jo blevet enige om. Nok mest Yvonne. Og han troede jo, det var til dem. Han vidste ikke. Og ud over rådhuspandekagerne, så kulminerer det jo delvist. Man kan måske snakke om flere klimaks på dette subplot. Og et af dem, og måske det mest mindeværdige, er selvfølgelig flymaden. Hvor han lige snupper en enkelt af dem. Og vil ikke åbne sin jordmortaske for Egon for at vise, at han har ting. For han har altid de rigtige ting. Det ved Egon. Så. Og der er ikke tid, så det er Egon, der den går. Og pludselig sidder Kjeld mad foran sig. Så skal plastikken bare af. Og det er jo de her gamle vakuumpakket. Jeg mener ikke, at de har den slags længere. Men jeg har ladet mig høre af folk, der fløj dengang, at det var et frygteligt besvær. De var nærmest ikke til at få op. Så når man sidder og er ved at flække grin over Kjeld, der sidder og ikke kan få den mad op, så griner vi jo med ham, fordi vi kender hans frustration. Alle har prøvet at være sultne, og alle, der fløj dengang, har oplevet det her rodet med, at det bare ikke var til at få op. Og han ender også med at må give op. Han kommer endda med det samme, da der bliver kaldt. Han brokker sig ikke, eller prøver at hive maden med, eller noget som helst. For han er Kjeld, og Kjeld har forstået det, at det skal bare ikke gå det her. Det går galt jo. Det er jo hans syn på tingene, det er hans filosofi. Det skal nok gå galt. Så det, og det er jo også hans idé om, at Bennys plan nok skal gå galt, der gør, at Egon overhovedet er interesseret. For han skal jo bare i fængsel. Det er første gang af de to gange i den film, hvor han bare skal i fængsel, og bare sørger for, at han kommer i fængsel. Den anden gang er selvfølgelig, da han får øje på politiet, og så smadrer disse glasvarer, keramikvarer, hvilket også som følge, delvis følge af hans frustration over at have mistet pengene, så vil han hellere bare være i fængsel i virkeligheden. Og butiksejeren kommer ud, og han selv nok frustreret over at have mistet alle disse dyre varer, må også af med noget frustration. Og han smadrer
en isbjørn nok til ære for nordisk film. Yvonne er for en enkelt gang skyld glad for Egon. Og ja, som de siger til at starte med, at han vil ikke kunne genkende hende. Hun har fået job, og nu har hun pludselig respekt for, hvad Egon har ment hele tiden. Fordi det her med at være lønmodtager, det her med at arbejde ærligt, det er da det værste tidsspil. For de har alt det her med skat og moms. Og ved du hvad, så mødte hun den her herre på skattevæsenet. Og ved du hvad han sagde? Han sagde, at han havde det på fuldstændig samme måde. Og de eneste, der var fri, det er altså millionærer. Og det er jo det, Egon har sagt hele tiden, mener Yvonne i hvert fald. Så hun bakker 100% op om Egons planer for millioner. Også selvom han til at starte med absolut ikke har noget så vant. Denne film har nok også desværre det mest akavede i serien, udover måske nogle af tingene i 14'eren. Egon, vi har et af de mere, ikke i sig selv fjollede morforsøg på Egon, men et af dem, der leder til noget mest fjollede. De Ove Verner Hansen prøver at gasse ham, hvilket leder til en eksplosion. Og han tror åbenbart, at han lader i hvert fald Bang Johansen tro, at Egon er orden efter det. Men gassen beruser Egon, hvilket jo er realistisk nok. Og han ender med at synge og larme så meget hos Kjell og Yvonne, at det vækker Yvonne. Og pludselig er han meget interesseret i Yvonne. Og med lysten lysende ud af øjnene, går han efter hende, og det der åbenbart skal til for at stoppe ham, det er, at noget glas smadrer, og han ender på gulvet. Det er det eneste, vi i virkeligheden ved. Det er uklart, om han selv går ind i noget glas, der så smadrer, en vase måske, eller om Yvonne i ren og skær angst smadrer en vase over hovedet på ham, eller noget i den stil. Og man kan dårligt bebrejde hende det. Det er det eneste tidspunkt i serien, hvor der er noget så... Ja, et så alvorligt emne bliver taget så let på. Det har nok været andre standarder dengang. I've reviewed other parts of this series. The links are in the description box. Please rate and comment, and hey, if you like this video, that subscribe button's just waiting for you to click it.